I denne her video vil jeg vise jer, hvordan man laver en formel, der linker flere forskellige projektmapper sammen. Hvis vi har fortsætten til det, vi slap sidst, vi har vores lagerstatus 2013 total, klikker på formlen her, så kan vi se, klikker på cellen, så kan vi se i formlen, at det var den, vi skrev tidligere, hvor vi altså har de forskellige ark inde til at give en total. Det vi så gerne vil, det er, at vi her, lad os lave et eksempel, hvor vi vil finde totalen, hvis vi inkluderer et overskud, vi havde fra 2012, altså et overskydende lager. Det overskydende lager, det har vi i det her Excel-ark, som ligger under en anden projektmappe. Vi har så to forskellige Excel-filer, vi vil linke sammen. Vi vil gerne have de her lagerbeholdninger til at blive lagt sammen med de her lagerbeholdninger. Det gør, at vi går op i, vi markerer den celle her, vi vil starte med. Går vi op i formelfeltet, klikker vi her, så trykker vi plus, fordi vi vil addere noget. Så trykker vi med markør over i den anden Excel-fil, og så trykker vi på den celle, som indeholder den værdi, vi vil lægge til. Og det er altså ud for stole, trykker vi. Venstreklik her, så kan vi se, at linket til den her, altså referencen, den først siger, at her, der har vi et helt andet, en helt anden projektmappe, og her har vi så et andet ark inden for den projektmappe. Her har vi så referencen til, som så en absolut reference, til en celle. Hvis vi trykker Enter nu, så bliver den værdi lagt til i den originale projektmappe. Det der så er, det er, at den automatisk har sagt den som en absolut reference til cellen. Det skal vi lige have ændret, fordi hvis vi vil trække den lige om lidt, altså kopiere formlen ned til de andre celler, så får vi lidt sjovt resultat, hvis den hele tiden bliver ved med at referere til den celle, som indeholder værdien 10. Den skulle gerne gå videre til 40, 22, 344 osv. Vi går op her, tidligere Excel-ark. Så ændrer vi op i formlen her, og så fjerner vi dollartegnene, fordi det er dem, der gør, at den bliver absolut. Så nu står der bare, at den refererer til D6 ud fra den her celle, som hedder E6. Så det vil sige, at når den her celle bliver E7, så bliver cellen, den refererer til det andet Excel-projektmappe, den bliver så til D7 i stedet for. Vi trykker Enter. Der sker jo ingenting her, for det er jo, fuldstændig samme. Vi trækker formlen ned, altså kopierer den ved at venstreklik på træktegnet her. Venstre, hold venstre muskelknap inde. Vi slip, og så er formlen blevet kopieret, og vi ser her, E7 er blevet til D7. Igen, vi har samme problem med formateringen her. Vi klikker hernede for indstillinger for autofyld, og formatere, eller vi fylder uden formatering. Bum. Har vi værdierne, men ikke fået formatering med, det vil sige, at vi har formatering, som vi havde den før. Det, der så sker nu, det er, at nu prøver vi at lukke det andet Excel-ark, eller Excel-projektmappe, den prøver vi at lukke. Formen har nu ændret sig lidt, i og med før, der refererede den bare til en aktiv projektmappe. Nu har den hele stien med fra i Windows Definer. Hele stien på computeren med, altså bruger, Kasper, skrivebord, Excel-kursus, bla bla bla. Og her kommer så projektmappens navn, og her kommer så arkets navn. Og her har vi så referencen til cellen D6. Og det er sådan set sådan, man linker formler mellem projektmapper.